For 2 år siden blev den traditionelle sanddag aflyst på grund af regnvejr. Sidste år blev den gennemført på trods af regnvejr, men i år kom det gode vejr endelig tilbage på Ishøj Strand. Vi er så glade for, at vi er tilbage på sporet med det gode vejr, fordi nu har vi jo holdt, Akken har holdt det i 16 år, og det har eksisteret i hvert fald i 20 år. Og derfor 2 år siden var første gang, vi nogensinde har været nødt til at aflyse på grund af dårlig vejr. Og sidste år var der kom der jo heller ikke så mange, fordi det var dårlig vejr. Så vi er rigtig glade for at være tilbage igen i år med 2.000 børn på stranden og gang i den. Så det er rigtig dejligt. Hvor mange institutioner er mødt op? Der er omkring 65 klasser og børnehaver og SFO-deltager, undskyld hedder det. Og udover at børnene de jo bygger en masse flotte sandskulpturer, hvad skal der så ske i dag? I år som noget helt nyt er vi jo gået sammen med Copenhagen Jazz Festival om at lave en 3-dages jazzfestival, der hedder Sand, eller Jazz mellem tæerne. Og det er netop fordi vi har fusioneret sanddagen med en jazzfestival, så det er blevet det her Jazz mellem tæerne, tænkte vi var et rigtig godt navn til det. Så i dag er der sanddag, og så lørdag og søndag, der er der jazzfestival med band fra kl. 10 til kl. 3, og så er vores familieværksted fra museet rykket ned på stranden, så man kan bygge jazzskulpturer og lave jazzdyr, male jazzdyr. Så der er gang i den hele, alle 3 dage. Og som noget nyt netop, fordi vi er gået sammen med Copenhagen Jazz Festival, så er der ekstra musik. Vi plejer jo altid at have 1 koncert, men i år har vi 2 koncerter. Så først kommer Wonder Brass, som spiller ned på stranden og tager børnene med op til festivalområdet. Og så kommer Sandberg versus Fossi og spiller bagefter. Og så er der selvfølgelig officiel åbning af festivalen og præmieoverrækkelse. Det skal nok blive rigtig festligt. Er jazzen egentlig noget, som også tiltaler børn? Det er det rigtig meget. Jazzmusik handler jo om at improvisere, og det er glad musik, man kan danse til. Så det er rigtig familie- og børnevenlig musik.